Velkommen til alle sammen, Jakob og Stig og Lars og Jesper. Tak. Tak. Ja, tak. Anledningen er den nye bog, som vi ser stå hernede. Jeg vil faktisk gerne lige bede jer om at tage bogen en gang, og så prøve at slå op på et billede, som I måske har tænkt, ah, skulle det være trygt, det billede? Fordi jeg har en fornemmelse af, at den slags billede også findes i bogen, Jesper. Ja. Ja. Det er jo den nøgne sandhed. Prøv at finde det pinligste billede. Ja, det synes jeg. Ja, det er jo en fotograf, der har fulgt jer et helt år. Så der må have været nogle tidspunkter, han har taget billeder, hvor man har tænkt, helt sikkert. Ja, den bliver slemt og slemt, den der. Ja. har der været nogle begrænsninger? Har I sagt til ham, at der må du ikke være? Alle billeder med alle pigerne der, det har man taget fra, ikke? Ja. Og så også det med damerne har vi også. Også det med damerne, ja. Og det med kvinderne, helt ud med dem. Ja. Og hvad hedder det? Egentlig ikke så meget. Henrik, som er fotografen, og hans ven, Poul Bruun, har fået til at sortere fuldstændig på egen hånd. Og så har vi sådan sagt, måske den der, i den der i stedet for den der, eller et eller andet. Men det er meget lidt, faktisk. Ja. Vi har været sådan rimelig åbne over for processen, vil jeg sige. Jeg har DRD på besøg her til morgen. Og Jesper, du har fundet et par billeder frem fra bogen. Det er det pinlige her. Ja. Lad os prøve at tage den her billede der. Morgens quiz, det er gæt en dunk. Hvem har dunken? Ja. Var det Stig? Nej, det var Jesper. og vi der også blev snakket om noget med gæt en regnorm. Hvad hedder det? Sexet. Beige ankelsokker, ikke? Ja, kan I se? Præcis. Det er det skulle ikke have været med, det der. Men Jesper, hvad tænkte du så, at det så skulle være med i bogen alligevel? Så tænkte jeg, det var mig selv, der startede den der trend med, at det skal være ærligt og godt, og sandheden kommer med længst med, så jeg måtte bare æde den og byde den i mig. Ikke? Der var ikke sådan noget rigtigt ved at gøre. Men Jacob, hvorfor sagde I ja til at få en fotograf med hele 2012 og tage de her nogle gange lidt private billeder? Jamen, det er jo sjovt nok, fordi vi sagde aldrig rigtig ja. Altså, han var der. Og nu er han jo vores gode ven, og det er hyggeligt, at jeg har ham med, og så begyndte han bare at tage billeder. Så det var sådan en beslutning, der formede sig hen ad vejen. Og så tog han jo faktisk nogle flotte rockbilleder, og så sneg han de her dunkbilleder ind i mig. Stine, når du sidder og bladrer i bogen der, hvad ser du så? Skimmer den? Jamen, jeg ser, at det ser bedre ud, end det er, vil jeg sige. Det er flotte billeder. Det er det. Det er super flotte billeder. Ja, og selv den mindste klub ser jo eksotisk ud nu i bakspejlet, men da man var der, og lugten var der, og man ville hjem. Og sådan. Men nu, når man får det på afstand, så synes man faktisk, så synes jeg faktisk det. Lars, hvad hedder det? Tænkte I over, at I havde ham her fotografen, men man går nogle gange godt blive lidt bevidst omkring, hvis der står en fyr og fyrer en masse billeder af? Ja, det er klart. Altså, i de første par dage var det sådan lidt, hvad skal du egentlig? Altså, hvorfor er du egentlig med? Men til sidst, efter der var gået 5-6-7 måneder, så er det bare sådan, så er han der bare. Og så arbejder vi bare som plejet og lavede fiserblader. Jeg synes, det gode ved den bog også er, at når man tager billeder i studiet og alt muligt, så er der ikke så meget humor med, kan man sige. Og der synes vores humor er kommet godt igennem der. Vores backstage-humor og vores bare sådan generelt drengehumor sådan er kommet med. Ja. Det synes jeg er dejligt. En stor del af os, kan man sige. Vi har jo bedt af vores seere hele morgenen igennem her om at skrive spørgsmål ind til jer. Og et par af seerne vil være så heldige at få en bog tilsendt. Også nogle af dem, der har skrevet ind. Vi afslører om et øjeblik, hvem de heldige er. Der kommer et par spørgsmål her. Den første, det kommer fra Gina Arntoft. Hun skriver, hvordan bliver man med at finde gnejsten og passionen til at lave musik og fare land og rige rundt? Nu efter hvor mange år? Ja. Det er godt spørgsmål. 157. Altså for os, eller for mig i hvert fald, føles det meget naturligt. Det er hele tiden på vej et sted hen. Det næste plads skal bare være endnu federe, og det næste liveshow skal bare være endnu vildere. Det, for mig, der er det lige til. Altså, det er sjældent, jeg bliver træt. Det er sjældent, at vi bliver trætte af det. Altså, det Skal vi tage næste? Du vil også ind, måske? Ja. Skal vi tage næste spørgsmål? Ja. Vi tager næste spørgsmål. Ja. Det er Ariana Gabriella Gisu Gafuri, som skriver. Sådan. Hvordan er følelsen? Kan du lige at gentage hendes navn? Vil du efter, Jacob? Hvordan er følelsen, når I træder ind på en scene, og I ser tusindvis af jeres fans skrige? Kan I beskrive den følelse med venlig hilsen jeres største fan? Nu ved jeg ikke, om Gabriella Garcia Marquez der, hun har spillet fodbold nogensinde, men det er ligesom, hvis man spiller på et stadion og scorer, og der er 40.000 på lægterne. Det tror jeg, det er den nærmeste sammenligning. Altså, det ved hun da heller ikke. Det ved man ikke noget om. Men, det er håndboldkamp i den lokale, der man lige brænder straffespark. Sådan er følelsen af at spille forkert. Det er en helt særlig følelse, og det er jo også det, apropos det første spørgsmål, det er jo det, man kører langt pågavold for at opleve det der.
Og I er kørt langt pokker i vold, fordi I har i 2012 spillet rigtig mange jobs uden for Danmark også. Hvor har I været hen, Stig? Budapest, for eksempel. Ja, for eksempel. Det var en helt ren side. Ja. Og, det blev fyldt godt ud. Det blev fyldt godt ud, ja. Ja. Meget spændende var det. God mad. Men det er ikke nogen billeder af. Ej, så vi udvider hele tiden knappenålene lidt på kortet. Og er det også en 2013-plan at sætte flere nåle derude? Ja, mere øst. Ja, ja. Det er altid en gammel. Ja. Det er en goes east. En gammel drøm. Og apropos drømme, så lad os tage det næste spørgsmål, som også er fra en seer. Tina Andrea Møller skriver nemlig, har I en fælles drøm med musikken, der ikke er opnået endnu? Verdensherredømme. Men, udover verdensherredømme. Det, universale hersker. Und lavst. Så vi alle sammen kan få råd til en dunk. Vi har været et spørgsmål i Trivial Pursuit. Det var kæmpestort. Ja. Ja. Og jeg tror også, vi har været pensum til en eller anden eksamen, en dansk eksamen engang. Det er det. Med noget tekst. Poeten og Lillemor. Det er store ting. Ja. Mm. Og Anders And-pladet. Ja. En Jumpeborg er med i. Men også alvorligt talt, så er det også noget at gøre med, at hvis bare, det er jo magisk, når vi kan finde et riff, vi alle fire godt kan lide, for eksempel. Eller vi kan finde en tekstbid, som er, ja, det er fedt. Altså, det er bare... Det er nærmest nogle gange nok. Ja, og den opstår der stadig ude i ulokalet en gang, hvor man tænker, wow, nu er den der. Det her, det er også. Det er DRD, det her. Ja, man starter med ingenting, lige pludselig er der et eller andet, man synes er helt vildt vigtigt. Ja, fedt. Vi har et spørgsmål mere. Det er fra Malene Reinhardt, der skriver, først og fremmest tusind tak for rigtig mange gode koncertoplevelser sammen med jer fire. Hvis I nu ikke skulle spille musik længere, hvad kunne I så tænke jer at lave? Mange hilsner fra det sønderjyske. Jamen, for sat, det er godt, det man tænker. Det er jo mareridt hver eneste dag. Ja. Morgenvært. Ja. Morgenvært. Et solidt job i Dong. Ja. Erhvervslivet der. DSB har vi talt om tidligere. Det kan vi godt bruge til lidt... Når vi har startet nogle stillinger nede i det, så lægge billetten på det. Vi skal finde ud af, hvad der er op og ned på denne situation. Skal der bare spille musik, altså? Er det ikke bare det? Jo. Det er jo med, er musik. Ja, hvis man ikke skal spille D&D, så vil man nok måske finde nogle venner, og så spørge, skal vi lave band? Og så vil den køre derfra. Men der er ikke nogen af jer, der har gået med sådan en, hvor jeg tænkte, jeg burde også have været helikopterpilot, eller celleforsker, eller... Ja, vi startede meget unge, ikke? For min egen del, der gik jeg faktisk ud af skolen for at tage på turné. I en alder af... Ung, ikke? Jeg var ikke særlig sådan her. Så og man fik aldrig lejlighed til at tage beslutningen. Den blev ligesom taget. Nå, de her. Ja. Prøv at høre, I har lavet en fantastisk, flot fotobog. To af dem skal vi udlodde til nogle af dem, der har skrevet ind. Nu skal I beslutte, hvem det er. Er det Gina, Ariana, Tina eller Malene? Det skal være det flotte lange to navn. Af dem. Ja, så det er Jana Gabriella Gisu Gafuri. Yes. Et stykke bog til hende. Et stykke bog på vej. Hun vinder. Oh, med nu musik. Bliver det spændende. Hvem er den anden? Der er også musik med. Ja, der er også musik med. Der er to fede skiver med. Hvem er den anden? Det er Malene, eller Gina, eller Tina, I kan vælge mellem. Gina! Tillykke, Gina. Ja. Tusind tak for alle jeres spørgsmål. Tusind tak for at Malene, Tina, og hun får det helt skidt. Kan vi gøre lave det om igen? Det er for sent. I får en sponsorkop. Sådan. Tak fordi I kom, drenge, og held og lykke med 2013. Tak.